Den skulle bare kunne trække 700-800 kilo, eller 800 kilo. Yes, nu er jeg stoppet motoren. Det kunne være mig om et par år her. Og det bliver jo rigtig nemt, og jeg kan lægge masten ned alene, og jeg kan simpelthen gå på grund. Kan jeg simpelthen hoppe over bord med, jeg har sådan en våddragt på. Og sådan nogle ting. Og her kan jeg jo have en gummibåd i. Jeg kan jo sagtens have gummibåd. Jeg kan også have sådan et sub-paddleboard. Det kan jo laste, for jeg kan have flere sub-paddleboard. Det kan jeg godt. Og gummibåde og alle mulige ting, det kan jeg. Jeg kan jo sagtens have en lille gummibåd, jeg bruger som slæbjold, og så bruger den her, kan jo ligge for anker. Den kan jo ligge for anker på en meters vand et eller andet sted, en meter, halvanden meter vand. I en lille bugt, og så kan jeg have sådan en lille gummibåd. Og sejle frem og tilbage. Det kan jeg kan have et subboard og alt muligt. Yes. Nu er jeg stoppet videoen.